der er på det, man kan få sådan et stykke legetøj for, var det 30 kroner eller sådan noget? Hej og velkommen til Røgvandrapporten. I dag, der skal vi jamme igen. Ja, vi er tilbage med en ny omgang. Jamme med. Og i dag, der skal vi jamme med mundharmonika. Okay. Ja. Skal vi lige prøve at finde den frem? Ja. Vi har simpelthen været ude og anskaffe os sådan nogle mundharmonikaer. Fra Harald. Nej. Det er bare mærket. De er fra ingenting. De er simpelthen ikke fra noget som helst. Så er det tal fra 1 til 10, og man kan se, at den er stemt i C. Kan du se? Det er sjovt, for det er C. Ja. Og så siger den en ting, når man puster, og den siger en anden ting, når man suger. Prøv at suge i stedet for at puste. Rædselsfuldt. Så skal vi prøve at få noget sjovt af. Jeg vidste ikke, at man kunne suge i dem også. Det kan man godt. Det er... Skal vi slå op i en sangbog og se, om vi kan spille en sang? Ja, men altså, jeg kan jo ikke høre, om tonerne går op eller ned. Jeg kan bare høre, om det lyder rigtigt. Åh ja. Det er perfekt. Ja. Stop! Det er, hvor Guds ansigt stråler. Okay. Jeg kan bare ikke. Så det er ikke meget som dem. Kan vi tage en ny sang? Ja. Ja. Stop! Sæt sejlene til. Sæt sejlene til. Okay. Jeg ved ikke, om jeg spiller den her. Det er tydeligvis svært. Okay, vi finder en sang uden krydser, eller hvad er det? På noder er der hashtag. Ofte nogle krydser. Hashtag. Og det betyder sorte tangenter. Hashtag. På klaveret. Og den her kan ikke spille sorte tangenter på klaveret. Hvad kan den egentlig spille, den her? Noget, der går i C. Den her går i C. Vi kan spille dampen oppe. Lyder det her rigtigt? Gør det ikke det? Jo. Dampen. Det var det, jeg kunne spille. Har du en melodi, du godt kunne tænke dig at spille, eller hvad er det? Den her. Kender du den her? Hvad? Når vi sover, fyldes kroppen op med energi. Den måde, man kan spille. Hvordan kan jeg spille den? Jeg skal starte på den dybeste. Det er den første. Når vi vågner. Og så den, jo, det er pust, sug på den første, og så pust i den næste. Hvad er det, du siger, skal? I mit hoved bliver det alle sammen bare til den samme tone. Hvor er det stenet, det her? Vi kan have fint lov at være. Jeg synes slet ikke, du bliver nok tid ved dem. Jeg er lige gang med at finde ud af det her. Hvad er det, den var? Hvad hedder den? Jeg tror også, det her er nemmere, hvis man kan noder. Det kan godt ske. Altså, jeg kan godt læse dem lidt, men det går meget, meget langsomt. Altså, jeg kan ikke læse den, men jeg kan lytte mig frem til, når det lyder rigtigt. Men det kan jeg ikke, hvis den her ikke lyder ikke rigtigt. Stemmer helt. Hvis den ikke stemmer helt, så kan jeg ikke høre det. Det kan godt være, at det er for godt et tilbud, de har fundet. Ja. Men det er stadig sjovt. Det er ret sjovt. Den er god til opvaskebyde. Ja. Det gik bedre. Hvad var det for en sang? Dagen er til ende. Det kunne jeg slet ikke høre. Er det rigtigt? Ja. Nå, tak skal du have. På et tidspunkt synes jeg, det lyder som halleluja. Kan vi ikke lige... Okay, nu spiller vi Dagen er til ende, for det er den, så vil jeg være.
Og så siger vi tak for i dag. Og så, jeg kan ikke spille nogen af dem, Martin. Nå, for altså, jeg kan spille 5 toner. Okay. Altså, jeg kan bedst spille dagen af til enden. Jeg kan... Du spiller den, og ja, det synes jeg er godt. Okay. Så akkompagnerer du. Jeg kan godt lære nogle af de her sange, men så skal jeg lige have en måned. Okay. Fordi jeg skal sidde og lytte mig frem til hver tone, for jeg forstår ikke noget. Okay. Noget. Jeg forstår ikke noget. Jeg har aldrig rørt det her før i mit liv. Jeg vidste slet ikke, man kunne spille rigtigt på den. Jamen, skal vi have lov til at freestyle indover? Det var meget flot. Og med den på, så vil vi gerne sige tak, fordi I så med i den her video. Og hvis I gerne vil se os spille med Boomwrecker, så kan I trykke lige her. Og ellers er der ikke andet tilbage at sige, end at vi ses i den næste video. Hej hej!